I er helt sikker på, at der ikke er nogen, der fulgte efter jer herovre, ikke? Jeg kører en ny vej hver eneste morgen. I en nedlagt kommunebygning holder den danske afdeling af konspirationsgruppen QAnon til. Vi møder en lettere paranoid formand på en vigtig dag. Han skal præsentere en tophemmelig plan for resten af foreningens medlemmer. Jamen altså, vi står i QAnon Danmarks lokaler. Jeg er lige i gang med at lave noget kaffe. Vi har en briefing omkring Mission Vingegaard, som er jamen, altså en aktion, en mission, vi har arbejdet på i næsten et år nu. Egentlig siden Jonas Vingegaard, han blev nummer 2 i turen sidste år. Altså hele verden var bare sådan, fuck hvor fedt. Der var jeg sådan lidt, what the fuck. Så jeg gik i gang med at grave i mit netværk, opsnappede nogle hemmelige dokumenter rundt omkring på nettet, og jeg har nogle rimelig pålidelige kilder i QAnon-miljøet i USA, som lynhurtigt faktisk kunne bekræfte mig i, at Jonas Vingegaard, han er fra det ydre rum. Han er en alien. It's not a good moment right now. Dance television is following me. Yeah, call back. Den sejr, det han vinder Tour de France i år, at det faktisk er en del af en kæmpestor plan, som han og hans alienvenner, de har, med at de vil samle en hel masse folk, beam dem op i en stor UFO, og så, jeg ved sgu ikke, om de vil eksaminere eller noget sindssygt, mand. Vi er den danske afdeling af det, der hedder QAnon. Vi beskæftiger os med deep state, magtliderlige, røvsyge kendiser, og så har vi her det sidste års tid arbejdet med liv i rummet, som den her totalt censurerede dokumentar også handler om. Nu skal vi have noget kaffe. For der er møde, og selvom man laver nogle sindssyge ting og har stort ansvar, så drikker man sgu stadigvæk kaffe. We made a plan and we followed it 100%. I can't reveal anything. Oh, really? Det er det her, de har forberedt. It looked like a big cigar shape. Skyder aliens med sådan nogle store guns, så kan de bare sådan slette hukommelsen på folk og sådan noget. Og det har jeg sådan en fornemmelse af, at det måske er sket for mig. Ja. Det er uvirkeligt. Statsministeriet har jo allerede tilkendegivet, at man kan afvise, at der er en sammenhæng. Det, der kommer til at ske, det er, at der kommer sådan en kæmpe stor rumskib, så bygger den bare alle folk op, og sådan, Jonas Vingegaard, han er en alien. Velkommen til briefing omkring Mission Vingegaard. Vi starter lige med en dagsorden. Velkomst. Vi slukker selvfølgelig lige. I mødelokalet er QAnon Danmarks andet medlem Søren mødt op. Han ser spændt til, alt imens formand Lasse udfolder slagplanen, der skal stoppe Vingegaards planlagte alien-attentat til hyldelsen af den gule trøje i Glyngøre. Har du noget, du vil tilføje? Et møde, der starter med kommunikationsvanskeligheder. Skal vi bare lige lave et punkt, der hedder Nej, eller... ved Søren, så kan du lige slutte ballet med et eller andet fedt oplæg omkring Jeg hedder Søren, og jeg er 28 år gammel, og jeg har fået videre af Lasse, at jeg ikke må fortælle jer, hvor jeg bor henne. Melder du dig frivilligt til at lave banner? Du er jo så skide god til IT. Ja, det kan jeg godt. Fedt, Søren. Fedt. Rigtig fedt. Hjemme i privaten lægger Søren grundstenene til det, der skal blive til et banner på 30x10 meter. Et banner, der skal udrulles, når Vingegaard går på scenen i Glyngøre. Det er jo et banner, som vi så skal sende ind til Vistaprint. Dem der laver print og sådan noget. Jeg tror sådan, min passion for konspiration og sådan noget, rummet og aliens og alt sådan noget, det sådan kommer, fordi da jeg var dreng, der havde vi ikke så mange penge derhjemme. Men så min mor, hun syntes, at jeg skulle forkæles lidt og sådan noget. Og så tog vi i biografen, og så fik jeg lov til at vælge, hvad vi skulle se, og så vi Men in Black. Og sådan i Men in Black, der har de sådan nogle kæmpe guns, hvor de sådan skyder aliens. Og Lasse han siger, at aliens er ikke ligesom i Hollywood, at det er løgn, det der er derinde. E.T. for eksempel, det er ikke sådan en alien ser ud. Ja, de sådan, kan godt være grønne for eksempel. Ellers så er det ikke grønne. I Men in Black, der kan de også være grønne. De kan også være blå og sådan sandfarvet. For eksempel så fik jeg også nogle solbriller her af min mor,
De er sådan ligesom dem, de har i Men in Black. Men ja, Lasse han så sendt teksten til mig, som skulle op på den. Sådan her for eksempel, så har han fået mere under øjenbryn. Men han kan også få endnu mere under øjenbryn. Noget af det, som sådan er mit ansvarsområde, det er nok sådan noget med sådan noget IT, hvor at jeg ser sådan rimelig mange tutorials inde på YouTube. Så munden er fra sådan en monster fra Men in Black. For eksempel også i Men in Black, der har de også sådan nogle beamer, sådan nogle med lys i, hvor de sådan... Og så er folks hukommelse bare sådan slettet. Og det har jeg sådan en følelse af, at det måske er sket for mig. Fordi sådan, der er sådan ret meget af min barndom, jeg også sådan overhovedet ikke kan huske. Men min psykolog har også sådan sagt, at måske er det ikke det, måske er det mere, at det der med, at min far, når han var fuld og kom hjem, så tæskede han mig og min bror. Tøj. Jeg har fundet tøj til os, sådan du får hvid t-shirt med røde badebukser, og så tager jeg selv blå badebukser, standard sommerskjort. Vi skal prøve at blende det lidt ind. Der er masser af turister i den. Men det er bare... Søren, op! Havde det ikke... Søren? Ja. Værsgo. Det er bare fordi... Ville det ikke være... Det er jo sådan et cykelarrangement. Ville det ikke være smartere, hvis... Ved du hvad, jeg synes kraftedeme bare selv, du skal lave den her plan her, hvis du har bedre idéer. Ja. Så synes jeg bare, du skal overtage, så bytter vi sgu plads. Om jeg ser mig selv som en dominerende leder? Nej, egentlig ikke. Altså, jeg ved, at I vil fuck det her interview op, jo, så altså, folk kommer sikkert til at tro, at jeg er det. Godt, må jeg have lov at fortsætte? Ja. Altså, jeg ser det som om, at jeg prøver at finde det bedste i folk, og ligesom give dem det kærlige skub, der skal til, for at de udvikler sig til at blive de bedste versioner af dem selv. Du ankommer, Søren, 13:30 i Glyngøre. I Glyngøre. Søren? Det er bare, du siger, at du ankommer, så vi ankommer ikke sammen. Nej, vi skal ikke køre sammen. Ja. Af sikkerhedsmæssige årsager, sådan, så kører vi aldrig sammen til sådan noget her. Så tager bare bussen, eller? Det lyder godt, jeg er fuldstændig ligeglad, hvad du gør, bare du kommer derover. Ja. 13:30 ankommer du til Glyngøre, Søren. Du tager en shuttlebus. Ja, nu kører shuttlebussen. Over til pladsen, den stopper her, bussen. Så må det være den næste. Ha' altid et vågent øje på den grønne rygsæk, for mister vi den, så mister vi bandet, og så går alt i vasken. Ja, I kan komme med busserne igen. Og så kan I gå ind lige her til venstre. Du hopper ud, går op ad indgangen, kommer ind på pladsen. Her er 25.000 plus mennesker. Ved du, hvor toiletterne de er henne? I Glyngøre er formand Lasse også ankommet til festlighederne. Han opdager hurtigt, at nogen skygger ham. Okay, prøv så du ham derovre? Ham derovre med telefonen bag mig. Jeg peger lige ind i din skulder. Ham derovre. Han så billedet af mig lige for lidt siden. Jeg er 100% sikker. Jeg er 100% sikker. Så er han væk. Han er væk. Han er væk. Kæft, mand. Over bag ved festpladsen melder Søren sin ankomst. Søren, hvorfor har jeg et billede af 2 Godik-toiletter på min tavle? Det er nok fordi, at til sådan nogle arrangementer... Fordi, Søren, at Godik-toiletter, det er det eneste sted, at du kan foretage et telefonopkald i nødstilfælde. Jeg ved ikke sådan, om jeg synes, at Lasse han dominerer vores forhold. Godik-toiletter, de er belagt med bly. Ingen radiosignaler slipper ud af det. Du har lært det første dag, du var her. Den skal fandme sidde der, mand. Det er måske mere sådan lige... Tror jeg. Kæft, mand. Hvad sker der nu, mand? Ja? Hej, jeg er her nu. Hvorfor ringer du? Jeg har sagt, du ikke skal ringe for meget. Nå, men det var bare fordi, at jeg vil sige, at jeg var her nu. De bliver aflyttet telefonerne her. Der er politi over det hele jo. Nå, ja. Er der noget galt, eller hvad? Nå, nej. Der er ikke noget galt. Så alt er, som det skal være? Alt er, som det skal være, Søren? Ja, det er alt er, som det skal være. Godt nok. Godt nok. Jeg lægger på igen. Ja, okay. Hej. Du bevæger dig op langs læhegnet. Går over til scenen. Kravler op.
placerer banneret, kommer ned igen diskret, blender ind med massen. Sådan. Er det ikke sådan ret højt, det der? Jo, gud fanden er det højt. Den scene der. Var det ikke lidt farligt, eller hvad? Det er pissefarligt, men ved du hvad, at blive beamet op i en UFO af aliens, det er fucking også farligt. Så jeg synes bare, hvis ikke du tør det her, så skrider du ud af den der dør lige nu. Nej. Må jeg gå videre? Ja. Altså, jeg sætter ikke det banner op, fordi tag nu for eksempel i Ukraine, ikke? Altså præsident Zelensky, han styrer pisser, ikke? Men han står jo ikke ude ved frontlinjen og skyder med maskingevær eller sidder i en tank, vel? Man har brug for en leder i sådan en aktion der, og en leder skal jo helst ikke blive taget til fange eller slået ihjel. Og hvis vi mister en Søren, der er mange af Sørens typer derude. Der er mange, der gerne vil være med i den danske afdeling af QAnon. Så det er derfor. På festpladsen afviger Søren fra planen. Han udnytter lejligheden til at smage på områdets lokale øl. En handling, der gør, at han mister fokus. Jeg synes ikke, det sådan var useriøst at drikke en øl, fordi det gjorde alle andre der på pladsen. Så sådan for at blende ind mellem de andre, så fik jeg lige en øl. Et andet sted på pladsen fortsætter paranoiaen for formand Lasse. Vi skal sige det som det er. Nedtællingen er i gang, venner! Ja, til hvad? Til dommedag, eller hvad? En paranoia, der ifølge Lasse er fuldt berettiget. Han opdager, at de fra scenen forsøger at hjernevaske publikum. Lige så snart man lytter til det, ikke? Lad med hjernevask. Jeg tror, det var slutsangen. Det var den ikke. Det er bare, han prøver at narre os. Han prøver at narre os, når vi lytter til det. Dem derovre. Fake media. Fake news. Ned i Vejgløngør! Jonas er landet i Gløngør! Til festlighederne er det ikke kun Lasse, der kan få pulsen op. Det samme kan næstformand Søren, da det går op for ham, at tasken med banneret er væk. Hej. Har du set en grøn taske? Sådan, så stor her. Nej. Har du set den? Hvem? Nej. Ja, tak. Stor eller lille? Lille, sådan medium. Nej, okay. Tak. Ja. Ja. Og vi har en Tour de France-vinder i byen! Har du set en grøn taske? Nej. Nej? Okay. Uvidende om planens lavpunkt, Du har ikke haft æde med at tage jer sammen, mand. får Lasse lejlighed til at fortælle om gruppens synspunkter. Hvis vi skulle bestemme, ikke? Så... det er sikkert også løgn. Det er sikkert også løgn. Prøv, kan vi ikke lige gå herop i træerne? Fordi man kan ikke rigtig lige høre, hvad der bliver sagt her. Kan vi ikke lige gå herop? Jeg skal lige fortælle dig lidt. Hvis bare folk de vidste, hvad der ville ske med dem lige om lidt, så tror jeg ikke, folk de ville have det så hyggeligt. Når han kommer op på scenen, så kommer sådan en stor rumskib ned, så suger den bare hjernemasse op på alle de her mennesker her. Midt i festlighederne har Søren trukket sig tilbage for at finde ud af, hvad hans næste træk skal være. Efter at have tænkt tingene igennem, beslutter Søren sig for at forlade stedet. Det er ultra vigtigt, at banneret det er placeret inden 1645. 1645, når Vingegaard han går på, så udløser vi banneret. Så er det bare kick. Så er det bare kick. Så er det bare kick. Det ryger ned. Alle folk, de kan se det. De begynder at panikke. De skrider, de løber, flygter.
skal lige lægge lidt. Jeg skal lige ned og lægge lidt. Får det lidt dårligt lige nu. Ved du hvad? Jeg kommer til at blive rigtig sur. Der sker jo ingenting. Der sker jo ingenting. Skrid. Der er et eller andet, der fuck up. Vi skrider. Ja, kom nu væk. Jeg vidste det. Der er fucking nogen, der har aflyttet mine samtaler. Der er nogen, der har saboteret os. Der må fucking være nogen, der har nakket ham. Og hvis det er rigtigt, så er alle de mennesker, så bliver de beamet op lige om lidt. Så bliver Lasse også beamet op lige om lidt. Så ligger jeg bare her, mens de bliver beamet op. Vi skal lige op på det grønne Godik. Vi skal op på det grønne Godik. Kom. Fuck. Jeg håber ikke, at Lasse det ender med, at han bliver beamet op af dem. Så er der ikke nogen, jeg kender mere, udover mor. Tag det nu, Søren. Læg en besked efter tonen. Søren, det er gået fuldstændig galt. Abort mission. Jeg tror, vi er blevet aflyttet eller et eller andet. Altså, der må være nogen, der har opsnappet vores beskeder, de samtaler, vi har haft. Du skal fucking ikke ringe til min telefon jo. Det har jeg jo sagt. Når vi er ude på sådan en opgave. Du skal ikke ringe til min telefon jo. For fanden, mand. Mor siger altid, at jeg altid... siger altid, at jeg sådan... altid kommer til at lave ged i den. Jeg skrider. Lasse siger altid, at jeg altid kommer til at lave ged i den. At ja, så gjorde du det igen. Jeg må op til bussen og finde ud af, hvordan jeg kommer hjem. Det er nok en god idé at komme væk herfra, før der sker det, hvis det sker. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige. Altså, der har været nogen. Vi opgiver ikke, og vi stopper ikke den her kamp for sandheden. Det, der sker derinde, det er fuldstændig fucked up. Jonas Vingegaard, han er en alien. Der er ikke nogen diskussion. Søren? Det, der sådan skete derude, det var, at der kom sådan nogle mænd i jakkesæt. Så den ene, han var hvid, og den anden, han var sort. Fucking NASA. Ja. Det er fucking NASA, mand. Det er dem hver eneste gang. Det er fordi, vi er på sporet af en hemmelighed. Og så tog de bare sådan min arm begge sider og sådan trak mig hen i jorden. Men de lød da bare gå. Det er altså... Fuck, mand. Det har jeg aldrig nogensinde hørt om, at de bare lader folk gå. Og så blev jeg bare sådan taget væk derfra. Og så kunne vi ikke færdiggøre missionen. Hvis ikke de havde været der, så havde den kommet op banneret. Fuldstændig. Så havde alle vidst det. Alle vidste, hvad fanden det går ud på det her. Altså, det er jo indlysende, hvorfor der ikke var nogen, der blev beamet op. Altså, NASA ved det. Tydeligvis. Så ved de her aliens det jo også. Og så er de jo vendt om. Så det er jo klart, at det ikke skete, men altså, det kommer fucking til at ske. Jeg ved det. Så har Jonas Vingegaard en krog i Mette Frederiksen nu. Ja. Ikke? Jo. Følg nu med. Så til næste valg, ikke? Det er fucking deep state, det her. Så kan det være, at Jonas Vingegaard, han sådan, du ved, vil have en eller anden gennemført eller sådan noget, ikke? Ja, og Trump, han er en alien. Nej. Altså, Trump, han... Fuck, det er svært at forklare dig nogle ting nogle gange, når du er så fucking dum, mand. Jeg gider ikke snakke med. Jeg synes bare, vi skal være stille resten af vejen. Ja.